Det var en enkelt indstilling. Nu er der igen en, der er blevet skudt. Medlem af Grossersocietetet, Ridder af Dannebrog. Hvad hedder han? Victor Emilius Sørensen. Så hvor nu mine handsker henne? Han stanser ham og beder om en tændstik. Så skyder han ham ned bagfra. Jeg siger, at det kan han nu ikke have været. Så ville din far være kommet sammen med ham. Han var ikke også medlem af societetet. Det er helt ufatteligt. Jamen, jeg har jo lige set dem. Og forvirringen bliver der også større og større. Hver evig dag. Og så bare notis. Nej, det er dog for besynderligt. Har du set efter i hålen? Ja, jeg har. Værsgod. De dør da ikke i skuffen? Jo. Nej, det er umuligt. Nå. Men gud, hvor er nu mine briller? Nej, dem må jeg have med. Ligger de ikke i tasken? Tasken? Jamen, hvor er nu det her? Det er da ved Gud dig selv, der gør det forvirret, mor. Åh, mange tak. Hvornår skal du afsted? Så snart bilen kommer. Men bilerne kan man jo heller ikke stole på efterhånden. Alting flyder på bedste beskub. Nå. Det er min tanten snart helt russiske forhold. Du? Hvad kender du til russiske forhold? Hvad er det andet at tænke på end fornøjelser? Mange tak. Og dig ville det vel passe ganske glimrende. Jo længere bort fra borgerlig moral, det spæder. Nej. Du forstår ikke, hvad jeg mener? Nej. Nej. Så skal jeg forklare dig det. Ser du en gift pige at være, ses du lidt rigeligt sammen med andre. Hvad er nu det for noget? Ja, hvad skal du for eksempel i aften? Ingenting. Nå, men du får vel besøg. Det aner jeg ikke. Hvorfor? Fordi jeg skal ud, mit barn. Det er nemlig også sagt mig, at du modtager gæster her i mit hjem. Hvem har sagt det? Åh, der er flere, der er kommet med fine hentydninger. Anna Oxholm så dig forleden aften, da du var ude og danse. Herregud, det var med Jørgen. Ja, og det er også grunden til, at jeg til nu har afvist dig af den slaver. Det er jo vanvittigt. Jamen det vanvittige er jo ikke, at I kommer sammen. Det forstår jeg jo så udmærket godt. Det vanvittige er, at du ikke tager chancen nu, hvor du har den. I må få jeres forhold legaliseret. For et øjeblik siden var det da ikke ubekendt, at jeg er gift.